I dag er internettet nok noget af det mest forretningskritiske, vi overhovedet har i en kommune som Kolding. Vi har alt fra dagplejemøder, vi har sygeplejersker med døende borgere, vi tømmer skraldespanden. Og alt det har et digitalt ophæng. Jeg hedder Chris Nørgaard, jeg er IT-chef i Kolding Kommune. Vi har lige skiftet alle access point i Kolding Kommune. Det er ca. 2.000. Contia har helt konkret i det her projekt hjulpet os i forhold til at finde den bedste teknologi, de bedste produkter. Noget af det, som vi har meget stort fokus på, det er emballage og det spild, der kommer i forhold til at skal skifte sådan noget her. Så Contia var også med i dialogen fra leverandøren om, at vi ikke vil have det i en enkelt kasse, men at vi kunne få så mange enheder i en kasse som muligt. Da vi skulle udskifte alle de her access points, der lavede vi en plan, der hed, brugerne skal mærke mindst muligt til det. Internettet er en kritisk infrastruktur for os. Det gør, at skolerne kan fungere, det gør, at plejen kan fungere, så vi er meget afhængige af, at internettet det er stabilt og det virker. Vi laver altid en helhedsvurdering, når vi køber udstyr. Og som udgangspunkt, så forsøger vi at købe udstyr af en vis kvalitet, både fordi der er en holdbarhed i det, der er en driftssikkerhed i det, men som regel også fordi, at udstyr af en vis kvalitet, kan vi også få nogle garantier på, at tingene bliver skilt på den rigtige måde, at de bliver samlet, der er ikke konfliktmineraler i. Når vi opsøger vores leverandør, har vi altid vores bæredygtige strategi med. Den fortæller noget om, hvordan skal vi arbejde med ressourcer. Den snakker også om, at vi skal lave mindst mulig skade og mest mulig gavn. Et af de krav, vi stiller til vores leverandører, det er, at når vi udskifter til ny teknologi, så det gamle grej, det skal vi også af med på en god måde. I den her case her, har vi blevet bekræftet i, at op til 99,9% af det materiale, som det er lavet af, det bliver genbrugt. Det vil sige, at det passer også ind i hele vores strategi om at skal kigge på tingene fra vugge til grav. Og det betyder, at vi kunne måske godt have fået noget, der var på den ene bundlinje billigere, men hvor vi så skulle have skiftet 2.000 beslag også. Men det, at vi kan se på den her samlede, og det, at vi kan genbruge tingene, det sparer både tid, det sparer penge, og det sparer også ressourcer.